WikiLeaks has revealed millions of secrets that governments and corporations want to hide from you. The list of revelations is long, but it includes the deaths of hundreds of thousands in Iraq. In 2012, we started releasing over 7 million secret documents. A dramatic new turn in the case of the world's top whistleblower. WikiLeaks. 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 سببها موقع WikiLeaks. WikiLeaks. Hvad er WikiLeaks? Altså WikiLeaks er en hjemmeside, hvor man kan lægge hemmelige oplysninger ud og forblive anonyme. Hjernen bag siden er Julian Assange. WikiLeaks mener, at når de offentliggør hemmeligheder, altså skaber gennemsigtighed, skaber de et bedre samfund. Mere viden fører til mindre korruption. Det vi tænker, når vi ser WikiLeaks logo, er, at de prøver på at vise, hvordan de fra en mørk verden, mange hemmeligheder, skaber en lys, gennemsigtig verden. En verden uden hemmeligheder. Men det er ikke kun dokumenter, der bliver lagt op. Det er nemlig også for et par måneder siden blevet lagt en video op. Se med her. Denne video er taget om morgenen den 12. juli 2007, hvor der kom et angreb fra amerikansk kamphelikopter. Amerikanerne, altså dem der sad i helikopteren, mente at gruppen var bevæbnet. 12 blev dræbt. Nu er en hidtil hemmeligholdt video af angrebet blevet officielt gjort. Det er nogle drabelige ting vi ser. Bilen som kommer og prøver at hjælpe, skulle rigtig hen til en skole, for i bilen sidder der 2 børn, som også omkom. Guantanamo-lejren er en gammel amerikansk militærbase, som nu er blevet et fængsel. Du tænker måske, hvorfor ligger der en amerikansk militærbase på Cuba? Det er simpelthen fordi, efter den store Cuba-krise, har Cuba og USA ikke været særlig gode venner. Cuba har endda givet Rusland lov til at sætte missiler rettet mod USA. Efter det har USA lavet en base for at kunne holde lidt mere styr på Cuba. Nu bliver basen så brugt til at tilbageholde folk, som USA mistænker for at have relationer med terrorister, såsom Al-Qaida og Taliban. Lejren ligger på Guantanamo Bay. Lejren blev bygget i 2005. Lejren er også blevet brugt til at fragte flygtninge fra Haiti og Cuba. Fordi lejren ligger på Cuba, er fangerne ikke beskyttet af de samme rettigheder som folk, der opholder sig i USA. Derfor kan soldaterne i princippet gøre, hvad de vil med fangerne. USA bryder derved habeas corpus-loven, fordi fangerne i lejren er i lejren på ubestemt tid, og de ikke har fået nogen retssag. 50 af de fanger, der er i Guantanamo-lejren, er gået i sultestrejke. De tvangsfodres og udsættes for fysisk magtanvendelse. 20 af de fangers helbred betegnes som kritisk. Tidligere fanger beskylder personalet i fængslet for tortur, seksuelle overgreb, tvangsmedicinering og tvangsspisning. Our network is stronger than ever before. We have thousands of pending revelations. But WikiLeaks' work takes a lot of resources. We cannot permit these banks to control our lives. And that is why we have decided to throw all our efforts into fighting these corrupt financial institutions. Join us in our struggle. WikiLeaks needs you. Tak herfra.